Hej og velkommen til Walter og Hvidts hyggekrog. Vi er jo fuld gang med at læse højt i bogen om Walter den glade hval. Kan du huske, hvad der er sket i de første kapitler, Walter? Vi er jo nået til kapitel 4 i dag. Det er nemlig rigtigt. Bogen handler om Walter den glade hval, der altid kan finde en grund til at smile. Men når nu man er en hval, der altid er glad, kan man godt blive lidt nysgerrig på, hvad det vil sige at være ked af det. Så Walter får den helt utrolig gode idé at svømme ud i verden og finde nogle børn, der kan lære ham, hvordan det føles at være ked af det. Så i bogen her, der rejser Walter ud i verden. Og i kapitel 1, der rejste vi en tur til London, og så var vi faktisk en tur i Danmark, så skal vi se, hvor Walter er kommet hen i dag. Lad os se engang. Er I klar og har sat jer godt til rette? Så går vi i gang. Wow, det er en flot by her, var Walter. Jeg ønsker mig en ny cykel. Walter havde ikke svømmet længe, da han kom til endnu en flot by. En kæmpe stor byport og et højt flot tårn med en kuppel i toppen prydede byen. En lille pige fangede hurtigt Walters opmærksomhed. Hun sad alene og græd. "Hvorfor er du ked af det?" spurgte Walter pigen. "Fordi jeg vil have en ny cykel," hulkede pigen. "Alle mine venner får nye cykler, men jeg må ikke få en," græd pigen. "Jeg har kun en gammel cykel." Walter fik også altid at vide, at der var ting, han ikke måtte få. Men det gjorde nu ikke Walter ked af det. I stedet kunne Walter altid finde en grund til at være glad. "Du skal ikke være ked af det," sagde Walter glad og trøstede pigen. "Der er altid en grund til at smile." Og her på siden er der faktisk et spørgsmål. Og det lyder, er der også noget, du ikke må få? Og hvad siger du, Walter? Er der også noget, du ikke må få? Ja, der er rigtig meget, du ikke må få. Men hvad er det så, du siger? Det er nemlig rigtigt. Så kan du ønske dig det i stedet for. Og hvad med jer børn? Er der også noget, I ikke må få? Ja, du må ikke få slik hver dag. Ej, det kan jeg godt forstå. Det er måske heller ikke helt godt. Men så kan man måske glæde sig til weekenden, hvor man må få lidt slik. Og hvad med herover? Ja, du må heller ikke få en ny cykel. Jamen, så kan det være, der er en fødselsdag snart, eller noget, hvor du kan ønske dig en cykel. Nu må vi se. Skal vi se, hvad der sker i bogen her? Så går vi videre. Når der er noget, jeg ikke må få, siger min mor og far, at jeg må ønske mig det i stedet, sagde Walter glad. Walter synes faktisk, at det var rigtig dejligt at ønske sig noget, for så havde han altid noget at glæde sig til. Bare tanken om at glæde sig til noget gjorde Walter ekstra glad. Og selvom Walter ikke altid fik, hvad han ønskede sig, så havde han stadig haft noget at glæde sig til. Hvis du ønsker dig en ny cykel, så er du måske heldig at få den en dag, sagde Walter glad. Og så kan du jo glæde dig, sagde Walter med et stort smil. Og uanset hvad, så har du jo heldigvis stadig din gamle cykel. Nu var pigen slet ikke ked af det mere. Hun lyste op i et stort smil, og hurtigt løb hun hjem til sin mor og far for at ønske sig en ny cykel. "Der kan du bare se," råbte Walter glad. "Der er altid en grund til at smile." Men Walter nåede slet ikke at spørge pigen, hvordan det føles at være ked af det. I stedet svømmede Walter videre ud i verden, mens han glad sang, uanset hvad, er der altid en grund til at smile. Og så er der et spørgsmål her. Hvad ønsker du dig? Hvad ønsker du dig, Walter? Ja, det er rigtigt. Du ønsker dig rigtig mange ting, og det kan også være et svært spørgsmål. Men det kan I tænke over til i morgen, hvor vi læser videre i bogen om Walter, den glade hval. Og hvis I ikke kan vente helt til i morgen, så kan I bare blive ved med at kigge med, og så kan I høre sangen om Walter, den glade hval. Og ellers så ses vi igen i morgen. Kan I have det rigtig godt og sove godt, til vi ses igen. Hej hej. Kom Walter, nu skal vi i seng. Walter er altid glad.
fortælle ham, hvad du vil. Han kan altid høre på en historie til. Om du er på farten eller i hvile, uanset hvad, er der altid en grund til at smile. Min lille glade ven, hvor svømmer du mund hen? Min lille glade ven, du trøster mig igen. Valter, han er altid glad. Havet er hans kæmpe bad. Om du er på farten eller i hvile, uanset hvad, er der altid en grund til at smile. Han udlever drømmen og går mod strømmen. Jeg følger hans færden, svømmer rundt i hele verden. Valter, han er altid glad. Havet er hans kæmpe bad. Om du er på farten eller i hvile, uanset hvad, er der altid en grund til at smile. Altid sød og rar, det fik du fra din mor og far. Kæmpe bad. For han er en lille val, der aldrig kan blive gal. Du kan fortælle ham, hvad du vil. Han kan altid høre på en historie til. Om du er på farten eller i hvile, uanset hvad, er der altid en grund til at smile. Uanset hvad, er der altid en grund til at smile. Uanset hvad, er der altid en grund til at smile.